Ord gik over landet, at dronning Dagmar lå for døden. Snart nåede de Skanderborg, hvor kong Valdemar opholdt sig, og han sadlede op og red i hast mod Ribe. Hurtigere hårdslag havde ingen hørt, og ingen heste hørt hårdere redde. Da kong Valdemar forlod Skanderborg, fulgte mere end 100 raske svende. Men han kom til Ribe, red han der alene. Dronning Dagmar ligger ud i Ribe syd til Ringsted, lader hun sig vente. Alle de fruer i Danmark er dem, lader hun til sig hente. Ud i Ringsted hviles dronning Dagmar. I henter mig fire, I henter mig fem, I henter mig af de vise. I henter mig hed, liden kirsten her Karls søster er vise. Ude i Ringsted hviles dronning Dagmar. Nu trådte liden Kirsten frem for dronning Dagmar, og hun læste højt af Sankt Mari bog. Men lige meget hjalp det. Ingen bønner og ingen kære Gud i himlen kunne lindre dronning Dagmars kvaler. I samme nu, kong Valdemar red over Ribebro, der sukkede dronning Dagmar øjnet ud. Så var i sin, og hvor hver en kind, der valgte mig, red i Ribe ind. Så var i sind, og hvor den kind og Dagmar død i barselseng. Nu kom kong Valdemar op i salen, hvor dronning Dagmar lå død. Og han kom hen til sengen og sank på knæ, og der græd han bitre tårer. Men i den 11. time, der satte dronning Dagmar sig op i sengen, og med blodsprængte øjne greb hun fat i kong Valdemar og sagde: Lov mig, at du ikke gifter dig med Bengert. Hun er så besk en blomme. Det lover jeg, sagde kong Valdemar. Og nu lagde dronning Dagmar sig tilbage, sukkede af dig og steg til himmels. Nu blev det en lang, kold vinter. Og da foråret kom, der ankom til det danske hof prinsesse Bengert, eller Berenice af Portugal, som det var. Hun gjorde kur til den danske konge. Og i samme nu, at bøgen sprang ud, der glemte kong Valdemar sit løfte. Og det endte med, at han giftede sig med prinsesse Bengert, og der blev borgerkrig i Danmark. Ud i Ringsted hviles dronning Dagmar.